Night shot, det skal jeg have. Jeg skal lige høre her, er der nogen søde bøger herinde? Ja. Kom ind så, julemand. Hvem hedder I? Søren og Lykke og Liv. Søren. Og Lykke og Liv. Er du så Lykke? Ja. Og hvor er hende Liv og hende så? Hun er der. Hun står lige der. Nej. Kom Liv, kom ind. Jeg skal høre. Jeg skal høre en gang. Har I været søde i år? Ja. Ja. Slet ikke lavet ballade? Nej. Nej. Ikke det mindste? Nej. Ikke det mindste? Nej. Jeg er så sød. Kan du stille noget risengrød ud til dine næser? Ja. Ja, det var en god idé. Det var en god idé, fordi de er sultne. De arbejder jo simpelthen så hårdt i de her dage. Ja. Mm. Jeg skal høre en gang. Jeg har nogle gaver med til jer. Nej. Han lyder næsser. Far, skal vi have en gang? Nej. Jeg skal høre en gang. Den her, hvem var det nu, Lykke var? Er det dig? Ja. Det er det dig. Og så var det Søren? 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 Var der en, der var, var der her, der var en, der hed Søren her, ikke? Har du husket, at der er Søren? Hedder Søren Erik. Hedder du Søren Erik? Og så, hvem var den sidste? Det var Liv. Det må være dig, så. Hov. Hvad siger man så? Hov, hov, hov. Hvad tror du, det var det? Se, hvad nu det for noget spændende noget? Nej. Det er rigtig julet. Det må jeg sige. Hold da op. Hvor er det flot. Det lyder ligesom min kage. Ja. Jeg skal høre en gang. Er der nogen, der ved, hvor Louise bor henne? Ja. Jeg må bor lige inde ved siden af. Ja, lige inde ved siden af. Ja. Herinde? Mhm. Og hvad med Mikkel og Mathias? De bor ude på vejen. Ude på vejen. Herop? Ja. Nå. Hvem bor der mere? Hvem bor? Er der flere børn? Du har ikke glemt Victoria, vel? Nej. Jeg skulle bare høre. Victoria bor der også. Er det samme sted? Ja. Okay. Så vil jeg gå derop nu. Kan I nu have en god jul alle sammen? I lige måde. Glædelig jul! Hej! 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 Hej!